Halløj, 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 halløj. Det er Pia. Jeg vil lige vise nogle små ting. Hvad små ting er det ikke? Det er nogle store ting for mig. Men jeg vil gerne lige vise jer nogle ting. Men nu skal jeg lige have computeren til at fungere her. Jeg skal lige have muted mig selv her. Kan I se? Den var der. Sådan. Som I kan se, så har jeg fået en anden baggrund igen. Og det skyldes simpelthen, at jeg har fået mit skrivebord herover, hvor det hvide bord stod. Eller det var sådan et hjemmelavet bord. Og jeg havde ikke rigtig alt mine ting rundt om mig, så jeg synes, det var forvirrende. Jeg hele tiden skulle frem og tilbage, op og ned på tamburet for at kigge på min kamera. Det gjorde sgu ondt i mine ben og min ryg og min krop. Det, ja, så er det. Men jeg havde en veninde på besøg i går. Og det er Heidi. Og hun kom simpelthen med en gave til mig. Og et sødt lille tak. Hvor hun så skriver, hej Pia, tak fordi du har lyst til at se mig. Knus Heidi. Og prøv lige at se nogle søde blomster der. Super, super søde. Og fik jeg måske rykket for meget. Skal vi lige holde øje her. Men det er super, super sødt. Og jeg skal lige have lagt bogen væk her. Sådan der. Og så var der sådan en sød pose her. Den her, den sad uden på indpakningen. Og indpakningen har jeg gemt langt væk, fordi det var simpelthen så flot. Så det skulle jeg gemme. Jeg tænkte, jeg skulle lave noget mixmedia med det i hvert fald. Men der er en lille pose med små blonder i. Se lige, hvor smukke de er. Hun sagde, at hun havde jo set på min film, at jeg bruger rigtig mange blonder, så hun brugte dem ikke rigtigt, så jeg måtte da godt få dem. Og det siger jeg jo ikke nej tak til, vel? Altså, jeg elsker jo blonder. Jeg elsker det. Så de kommer ned på plads med det samme. Jeg har jo fået rykket rundt her, så lige herover til højre nu, der står som en symaskine. På en af de der, ligesom en Roscoe, tror jeg det hedder. Der kan ikke finde noget udtalt dårligt. Men jeg har købt de her rullevogne i Netto. Og så har jeg vendt den øverste om, hvor der er, så har min symaskine på. Og nedenunder står der sådan noget med nogle blonder, og der er noget, hvad hedder det? Noget stof og sådan noget, så. Og en pose, den kan vi jo altså bruge. Og den her, den sad udenpå, som sagt. Nå, så har hun også lavet nogle små tags her. Og små sommerfugle. Se lige nogle flotte sommerfugle. Nej. Er de ikke smukke? Jeg synes, de er vildt, vildt flotte. Og se lige de her flotte tags her. Jeg er helt syg på dem her. Der er også nogle små nogle. Nogle anderledes nogle her. De er forskellige alle sammen. Og forskellige størrelser. Og prøv lige at se dem her. Er de ikke bare smukke? Helt ærligt. Det er helt vildt. Jeg synes, de er så smukke. Og en stor en her. Super, super flot. Jeg skal have lavet mig en lille æske igen, kan jeg se. Til alle mine tags. Så jeg kan se dem stående også. Og en pose mere. Og min sommerfugle. Så var der også nogle små metaller. Hun siger, at hun havde set, at jeg havde puttet det på mine bøger. Så det er jo rigtigt nok. Så hun synes lige, at jeg skulle have lidt forskelligt her. Så lige se her. Og der er altså nogle halvtunge, nogen skal jeg lige hilse at sige. Der er en sød lille taske her. Der er en lille guitar, eller en banjo, eller violin, det ved jeg ikke. Et hjerte med sløjfe på begge sider. En lås.
Så er der F på bagsiden. Og der er et anker. Sommerfugl. Og se lige en flot en. Så kunne vi proppe måske små sten ned igennem her. Ej, de er flotte. De er så flotte. Super, super flotte. Sådan der. Ned med dig. Kom så, ned med dig. Så. Og så fik jeg sådan en pose her, også med tags. Og der er sådan nogle små eyeballs ind i. Totalt lækre. De skal også over til min kasse med tags, når jeg får lavet en. Og se lige her. Og sjovt nok, så havde jeg jo også været over i Netto, da det var, jeg købte der, da Helle hun gav mig nogle penge. Men der fik jeg dem i små. Men prøv at se her, de er jo store. Og det er klistermærker alle sammen. Så der er sådan her også. Man kan jo gøre det, man lige scanner dem. Og så kan man jo gøre med dem, hvad man vil, og så printe dem ud, når det er. Man har lyst til det. Se det her, hva? Super, super flot. Virkelig flot. Smart. Så er det flere klistermærker. Der kan man altid proppe clear gesso ovenpå, så de ikke har den der glatte nogen. Ej, hvor de flotte. Ej, jeg er helt vild med det her. Man bruger det også. Super, super flotte. Læg her. Og så var der sådan noget specielt papir her. Det kan man jo lige bukke sammen her og proppe ind i en junk journal, hvis man har lyst til det. Det ville være super flot at have sådan en inde i. Det tror jeg faktisk, jeg vil gøre her senere, når jeg skal lave en junk journal. Og så jeg nogle af hendes glimmerpapir. Så hun skulle være ude og købe nogle til mig også. Ja, hun er skør, er hun. Der er alt muligt glimmer i. Skal vi lige prøve at åbne op og kigge i farverne? Se om det er noget, der smitter af. Det er det ikke. Wow. Er det så karton, eller er det? Skal vi se her. Nå, det tror jeg ikke, man skulle gøre. Det var ikke klister bagpå. Men der er alle mulige farver her. En i hver farve, kan jeg se. Men de er super fede. Okay, så er der to i guld og to i sølv. Og så resten i alle mulige farver her. Super flot. Virkelig flot. Hvordan er det så med en til her? Nej, der var der i tre farver. Lilla, sølv og så den lyserøde her. Så jeg er bare super heldig. Men sådan som vi så sidder og snakker. Og jeg spørger hende så omkring noget mixed media og med gesso og sådan noget, så siger hun, nu må jeg altså lige høre, hvad er det der gesso der? Hun har jo ikke rigtig lavet noget i mixed media på den måde der, så jeg måtte jo lige forklare hende, hvordan ting og sagerne var. Så tænkte jeg, okay, for jeg kan forklare bedre, så må jeg jo hellere vise hende det. Så jeg tog en serviet, det er de der. Dem klister jeg simpelthen på i min bog her.
Og bogen, det er fra Tina Rasmussen, min søde engel. Og så brugte jeg en stencil og noget modeling paste. Jeg kan godt vise, hvad det er for noget. Modeling paste, den der. Og så brugte jeg clear gesso ovenpå servietterne her, efter jeg har lige mødt på med Mod Podge. Så har jeg brugt en stempel med det sorte her, så har jeg bare lige proppet noget ekstra hvidt gesso på. Og så har jeg brugt de der stene her. Ikke lige den her farve her, men det er de her flasker her, jeg har brugt med at tage ned igennem her, og så sprøjte med vand bagefter. Og så noget tekst bagefter, og så et par fugle. Så vi er startet ud i... Det var også det her hilsen fra Tina. Den har jeg simpelthen sat i starten af bogen, fordi så ved jeg altså, det er den for hende. Og så igen havde jeg brugt en af de der limstift der, som jeg havde brugt til at starte med. Det er det værste lort. Undskyld. Men jeg prøvede mig bare ikke om at lege med dem. Det er også fordi, jeg bruger så meget vand, så det skal være noget, der er vandfast. Så ja, det var det. Men det var så det, som jeg har fået af Heidi. Og tusind tak, Heidi. Du er en skattebasseengel. Og jeg glæder mig til, at vi skal hygge meget. Mange flere timer sammen. Og spise en masse god mad. Og drikke masser af kaffe. Og få dårlig mave. Ja. Nå, men kan I alle sammen have en dejlig dag. Og vi ses derude. Hej hej.